Jeg fik et rigtig godt spørgsmål her den anden dag omkring den Human Design Workshop, som jeg afholder på lørdag den 3. maj. Spørgsmålet gik på, er der noget personligt for mig også, eller er det sådan en generel workshop? Og til det vil jeg sige, der er noget generelt omkring Human Design, fordi den viden er rigtig vigtig for at kunne tage det med ud i det levede liv og rent faktisk bruge det, skabe nogle forandringer eller nærmere faktisk komme tilbage til den, du altid har været. Ja, der er rigtig meget personligt til dig, både skriftligt materiale og i selve workshoppen. En hel masse omkring dine styrker, dine udviklingspotentialer, lidt omkring dit livsformål, hvordan du træffer dine beslutninger, hvordan din ageren er med verden og med andre mennesker. Så ja, der er rigtig meget personligt. Workshoppen afholdes på lørdag den 3. maj, og der er stadigvæk plads. Skynd dig at melde dig til.